Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video bliver med normal rideteam, så vi håber, I vil følge med. Vi starter selvfølgelig med at trække hestene ud af deres buks. Og derefter begynder vi med at strile dem. Så begynder vi at sadle op. Og derefter skridter vi varm. Og det gør vi i cirka 10 minutter. Når vi har skridtet varm, begynder vi at trave. Det gør vi i cirka et kvarter. Så plejer vi nogle gange at have sådan en lille skridtepause, så ja. Så traver vi i 5-10 minutter bagefter, inden vi skal galoppere. Efter vi har travet, så galopperer vi 5 minutter på den ene volte, og så galopperer vi 5 minutter på den anden volte. Så skridter vi af, og det er forskelligt, om det er med eller uden sadel. Så sadler vi af. Så trækker vi dem ind i boksen og giver dem en god bid, og så siger vi farvel. Hej hej til jer. Så vi vil egentlig bare sige tak, fordi I så med i den her video. Og vi håber, I kunne lide den. Og så med i vores næste video. Hej hej.